Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Vagabond. Her er vi fat i en rigtig klassisk snørsko, lavet i sort ruskind og holdt helt i sort. Har en god bredde herude, en god rund snude, og så ellers lige en lille snørelukning her. Skinfor indvendig og skindæksål, og så har den her tykke gummisål hele vejen under, med god profil under, så man står godt fast og har en lækker, blød gummisål at gå på. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.